Hvad skete der der? Han løb ham lige ned med en albu. Kom, Bøffi, den kommer her! Okay. Godt, Jamie. Godt, Jamie. Godt, Jamie. Godt, Jamie. Lad os komme op, Thor! Skubbe op dernede! Kom, Poul! Kom! Igen! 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 Med ned! Med ned! Væk! Med ned! Væk! Og BB! Kom, følg ham, Nick! Godt, Poul! Igen, Jay! Igen, Jay! Poul! BB! BB! Ikke så stille bag ham! Kom nu ned! Godt taget, Karl-Johan! Bøbi, så må du søge ned, ven! Så må du gå længere ned! Bøbi, kom! Bevægelse! Ja, så nu! Det er tvist! Ej, hvor er det fejl, at det er tvist. Ja! Hvor er det tvist! Ej, jeg tror ikke, at det er tvist. Øj, Grønne! Hosse! Grønne! Ideen er god, ideen er god! Kom nu, Am! Am, kom nu! Kom nu, Am! Hvad så skal du have? Der er ingenting, jo! Ej, hvor er det flot, P! Hvor er det, Jamen? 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 Hvor er det,
godt nok, Jonathan. Godt første gang, ja. Kom, Nick. Ui. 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 Ui.